Hej og velkommen til Zone Fight Simulator 2020. I dag der spiller vi en challenge, hvor vi kun må upgrade, ikke hedder det ikke, vi må kun bruge de der stykker guld, og så handle ved de der karakterer, NPC's, hvad man vil kalde dem. Vi kan handle ved dem, vi kan finde et våben på jorden, og så upgrade den. Det er simpelthen, der er nogle af dem, det er ikke alle sammen, nogle af dem de har det der upgrade feature, ligesom der er med en upgrade bench, men det koster så også de der mønter, alt efter rarity, så bliver det selvfølgelig dyre. Og så havde vi også lige en enkelt undtagelse. Det var, at hvis vi fandt nogen med den der, med de der mythic-våben, som hedder Exotic, så må vi selvfølgelig godt bruge dem, fordi dem vidste vi, det kom derfra. Men også sniperen, fordi den er ny. Så den må vi godt bruge. Men det krævede selvfølgelig. Vi kunne ikke lande på ham, selvfølgelig. Vi kunne ikke pickaxe ham. Men hvis vi nu nakkede en, der havde den der sniper, så må vi godt bruge den. Jeg tror bare, det er det. Eller så, hvis der er noget, jeg har glemt, så bliver det nok forklaret i løbet af videoen, hvis der er noget, vi er i tvivl om. Yeah. Enjoy! Har han en charge? Han har en charge. 50. Det er ud. Må ikke gå din. De har også fået ekstra skud jo, men han giver ikke nogen ekstra skud med, det synes Shotgun damage, den tager jeg imod, og... Ja, tager jeg. Vi tager også bare en vi tager en bag. Det er nok ham, der er nede i klods, så. Åben kiste for at få skjold. Nu har jeg gjort det. Er det lige tager en pun til at fiske med, jeg snakker med at ramme folk med. Men utility må vi også godt bruge shockwaves og sådan noget. Han ved, han er targetet, han sidder bare under en anden trappe et sted. Oh, nej, han er! Han chokker jo sgu. Det har ikke mange match til. Han er nok. Alt mit flotte skjold. Det må de have flere match end mig. Ram. Okay, hun one-shotte til mig. Jeg har ikke så meget liv. Så tager han en quest. Det... Jeg har ikke været våben. Har det ikke det? Nå, fuck. Nej. Så er det jo faktisk... Det er jo ikke godt, så. Der er ikke noget fjul i den bil her. Oh, jeg snakker lige her. Hej, venner. Pick af til den ene. Wait. En anden tjekker. Der er ingenting i køn. Du skal ind også. Billedet nu... Altså, jeg fulgte et billede her. Jamen, det kan godt være, hun har flere... Det kan godt være, der er det ene. Ja, det må det næsten være, så. Det står der bare ikke her. Der står bare... Ja, er hun på fillet to gange? Nej, hun er der ikke, hun er engang nemlig. Det var faktisk startet den der item ting egentlig, fordi... ja. Guld til folket. Ja. Og ender på zipline, han skal ikke kigge over. Han har skar nu! Okay, så de har ikke det samme. Jeg har 100% på at have noget en AK og en P90 nemlig. Ja, en P90, det er for at challenge ham. Man kan købe en skar for... Nå, det gør vi. 245, det gør jeg. Nej, jeg tror ikke, jeg nakkede dem. Jeg køber en skar for 245. Out of stock. Sådan, det er din. Så må du... så kan jeg nakke ham, hvis du duller ham, så kan du få P9 i den. Nej, han er cracked. Det er ikke på, han er ude på mig. Kom her. Prøv bare at komme ind i box, jeg har brug for hjælp. Ja, men jeg er lige sådan, nej. Der er ikke nogen mand. Cracked den ene. Den ene har 1 HP, det er så også. Det er ikke ham her, men han er nok... Nej, han er virkelig over den anden. Nej, der er 20 HP. Og en guld AK. Altså igen, mate. 200... Det er mange og meget at give. Hvad er han? Guld AK. Og så P90. Vil du have AK eller P90? Jeg tager AK, hvis der. Okay, så kan du lige duele ham. Du kan ikke starte duel endnu. Jeg har ikke. Har du det? Jeg har ikke gjort. Det er selvfølgelig rigtig uheldigt. Ja, lidt. For jeg tror ikke, han dropper den. Men hvis han dropper en grå pistol, så tager jeg den. Start lige duelen. Han skyder også mig, gør han ikke? Jamen det ved jeg ikke, men det er nok bedre, at det er langt gøj. Jeg kan ikke snakke med ham. Han er forvirret. Han... Har jeg ikke startet den? Det kan godt være. Og bare... Okay. Jeg troede, vi var venner. Det var vi ikke. Du bare nakker ham, eller hvad? Mm-hmm. Ja, det gør han ikke. Du skal trykke duel. Ja. Hvorfor? Okay, så var han så pludselig der. Super. Ja, nu kommer der en anden. Yep. Han er et af væsning igen. Der kommer en mere. You are being ta- Åh, nej. Wait. Så når de får en target for mig, og så to skud der, så bløder jeg ud, og så får de bare penge. What? Det er nok de nemmeste penge, nogen har fået. Åh. Oh. Jeg hedder Charles. Jeg går lige Charles. Stadig skuffende, han ikke gider at give skud med. Okay. Han har altid guldvåben. Det er bare forskelligt, hvad det er. Han er meget lunu. Jeg har nu kommer så også en anden. Ja.
Det var ham fra kranen. Han er cracked. Jeg ved ikke, om det er ham fra kranen. Var det en kat? Den er en gammel. Han er nok. God start. Vi er i live. Vi har begge våben. Det er også bedst. Ja. Okay. Ja, det kan du godt. Nice. Har du fået den af en AI, måske? Hex. Simpelthen. Nope, kønne, du kan godt glemme det. Wait, du glemte det ikke. Nope. Der var kun én. Awww. Awww. Ja, du er stuck. Game. Du kan opgøre dem våben, dog. Det kan du ikke med guld charge. Nej, jeg kan lige finde en AI. Jeg kan opgøre med B90. Hvad er det, jeg opgøre? Jeg finder lige en AR eller sådan noget. Okay, det bliver nok en AR. 300 guld. What? Kommer det ikke an på? Er det ikke fordi, det er fra Lilla? Tror ikke, jeg har startet en quest med et legendary våben, men jeg har ikke noget legendary våben. Det har jeg. 25 fra grå til grøn. Det tror jeg godt lige, jeg kan høre. Så har jeg også noget range våben. Som om der er en, der er nedad, dog. Ja, så kan jeg lave den der Spider-Man meme. Men et flere research chest. Vi skal lige have den der research chest, og... den kasse. Ja, tager den også. Der er en lød, som om der er en over os. Nokket hende der, der er et bounty på. Nej. Og så er der en op. Nice. Folker, der er folker. Han er nok. Det er Stolte Pæneren. Han er ramt 50 eller sådan. Han har en pump, eller en tag, stor tag. Nice. Nogen at trade. Peace. Det kunne altså have været fedt. Ja, hvis han har købt den. Ja. Venter til noget andet, tror jeg. Den har vi også, man har prøvet den før, ikke? Jo, hvordan, det er lidt det. Men det er bare, det er et rigtig godt våben ellers. Det er det. Det er ham, der har den, er det ikke? Jo, det er det. Har du godt skændt der? Ja, det er ret sikker på. Han har en anden form for sniper, jeg tror måske det er den. Det var ikke den sniper. Okay, det var en normal sniper. Ja, det er. Kom igen. Den forskellige. Ej, det er simpelthen løgn. Så måske derfor, vi ikke har set ham de gange, vi har været forbi. Hvor kan han ellers bruge? Ja, det har jeg ingen idé om. Upgrade våben. Det er måske ikke dumt. Du må... Der er en tag her. Der er en grå tag. Det er grøn tag. Det er lige mig. Upgrade. Okay. Det koster en pund. Våben der, vi må godt... Hvad må jeg upgrade den her? Det må du godt. Det er bare noget dyrere end 25, men det må du godt. Ja, men ved du hvad? Attack! Jeg har købt den, tror jeg. Måske. Ja, jeg har købt den! Oh, yes! Vil du have den? Jeg prøvede den i går. Ja. Det er dejligt, det der. Hvad har han ellers? Så sparer vi lige nogle monitors. Han har en RPG. Den vil jeg også have. Så tager jeg den her ringklok. Der er ikke nogen ringklok her. Hvorfor ikke? Jeg tager lige en dør med en ringklok. Det er der, de selv har ringet den i stykker. Det kan selvfølgelig godt være. Jeg tager den her ringklok her. Og den der. Jeg har en time til at gøre det. Okay. Nice. Det er også, vi skal lige ud til de andre der, selvom de havde brugt du. Ja. Vi kan også upgrade ham her. Eliminate player. Restore him. Nej, den kan jeg ikke. Hvorfor kan jeg ikke det? Er der limit på nu, eller hvad? Jeg kan ikke sætte den der, når du har sat den. Nå, det er for, vi har en i gang. What the f***? Det var ikke ham, vi nakkede. Jo. Nej, han er på Steamy. Jeg tror godt, der kun er et hold, og så de hyrer nogen. Så Fisken og Doggo, det er ikke rigtigt, jeg spiller. Nej, okay. Det er en af banerne. Doggo, lad være. Kan du ikke lige reset den der? Hør de her så også, eller hvad? Ja, de gør det. Wait, de droppede. Okay, droppede han AK. Grå. Men vi er stadig targetet. Og den er væk nu. Money. Crack. Det ved jeg ikke. Jeg er nødt til at fange mere. Jeg skal ikke. Altså fiskestænger. Jamen jeg har tre flop også, så tænker jeg. Fuck der. Ah, fuck. Okay, han skal bare ind. Holy shit, han er crazy ham der. Oh my god, han kommer ind. Den har jeg ikke. Jeg havde ikke en shotgun, vi er rigtig squat. Han skød bare på væg med shotguns, og somehow fik han bare nakket alt, jeg ved ikke hvordan. Han skrædder så meget med. Ja, det er ret god spad. Når man har sådan en god tag der, så står bare pickaxe, fordi den har så mange skud. Så kan man det smadret væk med. Smart. Wee!
må så bare... Jeg kan et skud tilbage. Så det skal lige... Skyde den her. Og der er så andre, der skyder. Lad nu være. Øen af. Så er den start med skyden. Lad os tage ind i stronghold og kigge, eller hvad? Ej, det, det skadede ikke det der. What the fuck? Nej, det er fordi, de gerne have min shotgun. Han er skadet en del om den ene. Oh my god, det er ikke så meget. Jeg kan max. Åh, oh, jeg fik sammen den ene. Den tager bare lige over med reload. Ja, den anden er ikke. Jeg ramte ham den ene 120 i hovedet. Okay. Du kan gøre den væk, det går man der med våben. Fuck, fuck. Ja, jeg sidder fast. Oh my god. Havde han våben? Ja, han har 1 HP, han kan pick. Oh my god. Så sidder man fast i den der menu, og så... Hvor har du købt den der? Jeg nåede at købe den, jeg nåede at ramme ham 2 gange med den. Den ene. Yeah. Så sidder jeg fast i den der menu og kan ikke komme ud. Ja, det er fandme unlogo. Ja, det er det virkelig. Skadet 44 i kroppen. Hvad fanden? Det er altså on a trip. Og det skulle han ikke være en del af ham der. Hvad så? Nu blev hun spinnet. Nå for fanden. Så der er det, jeg lige lever gamet, kan jeg godt se. Hvordan... Jeg fucker ind igennem, du ved. Han er så død. Han fatter en skidt, ikke? What? Yep. Ah, nice. Han er oppe derude. Han har ramt 50 ud. Der er en safe. Oh, sorry. Fik den. Jeg fik savet. Okay. 50. Okay, så gør jeg det. Godt gæft. Tak. Okay, det er nogen forhold. Åh, vi skulle bare ja. Jeg troede, han var venlig. Det var han, ikke? Skal man ikke? Man kan købe en... Jo, man kan upgrade på dem. Nå, det er upgrade, det der. Okay. Ja. Jo, så. Tænk lige der. Pistoler må være noget bedre end pistol. Og der er safe mere. Kæft, jeg bliver rich. Jeg startede den tændelse. Okay, det er nok... Hey, det er dem, vi har lige kørt forbi. Hvor er det hjem? Det ved jeg ikke. Okay. Jeg gør den. Ja, jeg rammer ingenting. Okay, nu får vi den anden. Safe igen. Hold kæft, jeg var feedet money. Han har krat i med den her kæmpe meget købt. Hvad har en, han? En tech shotgun til 78. Og han har to i stok. Det er jo perfekt. Sådan. Det er the one, okay, det her. Starten. Ja. Men hvad kan vi få fra ham? Tag jer. Wait, har du to shotguns? Jeg har nogle shotguns. Nej, du købte to. Har det? Det går væk. Har jeg købt? Så er der ikke til en regnværsdag. Jeg ved ikke om... Jeg smider den. Jeg er ikke sikker på, at jeg... Jeg ved ikke, om jeg har købt den. Men igen, hvad skal jeg bruge to shotguns til? Vi smider den. Hvad der kommer sådan, det kunne være en fed ting, de kunne gøre. I stedet for, så var det der dobbelt XP weekend en gang imellem. Så kunne det være dobbelt bounty weekend. Så man fik en masse. Dobbelt guld, hvis vi gør noget. Mop. Kæmpe mange våben. Yeah. Vi fik masser af monies der, fordi vi lige var så gode at nakke en. Det var heldigt. Sidefæs. Nej, der ramte ikke så skud der. Ja, det var dem, som havde bounce på os, tror jeg. Hvad skal jeg købe af våben? Så går det ikke. Så bringer det ulykke, åbenbart. Så dør man i næste fight. Hvad? Jeg er sikker. Jeg havde sluppet min mus, men den tog til vink mere. Jeg kan købe en... lille AK for... 90. Eller 98. Det tager vi. Big wave, jeg skal også have en. Ja, det havde været nemmere med en shotgun, det her. Det havde jeg da. Jeg glemmer hele tiden at koppe det der. Jeg rammer den anden vid. Okay. Jeg får lige pick. Nice. Den var kraftig igen. Ja, det gør man nemlig med en shotgun. Det er ikke lige jeg tager den her sniper her. Den må vi godt bruge. Det her. Kortet. Men han er et. Den lå her. Jeg brugte den lige bare, så ikke rigtig den shotgun i den fight. Ja, det er 100% sikkert. Det er heller ikke... Altså, det er virkelig mærkeligt, at man skal crouch med en shotgun. Altså, det er jo bare ikke naturligt. Nej.
Men det er ikke sikkert, man skal crouch. Jeg tror man måske bare, man skal bruge den på en måde, hvor man forventer, at man bliver skubbet et andet sted hen. Man skal have forventet sig at spille med, den. Den er ikke ligesom alle andre shotguns. Han har ramt 45 igen. Den er meget ringere end den her. Og de andre på katte, de kommer til at sidde op og træls nu. Så mange folk, der er et pig her, fordi... Ja, det er også nej, hvad? Oh my god, den er virkelig mærkelig, den her. Jeg kan simpelthen ikke... Hvem der skyder mig? Nøjpom! Ja, jeg prøver, men det er jo så meget ikke nok. Ramt 910. Ramt på break rampen. Ramt 910. Åh nej, det har jeg ikke. Det har jeg ikke match, det har jeg ikke match. Nej, jeg tror ikke. Nej, en lidt udover. Fuck, okay. Oh my god, han flækker mig. Oh fuck. Oh, jeg er helt overfordret på den her. Fuck. Han er den hvide, han ramte her lidt, men han kan godt heal. Yeah. Ah, den er... Jeg ved, jeg er ikke glad for den som shotgun, det er altså. Jeg tror, man skal have den som sådan ekstra våben. Altså, man skal have en tag eller en charge ved siden af, og så skal man have den som sådan en lol-våben. Men der er sikkert pull-up delay også. Ja, det er der nok også. Upgrade, thank you very much. Han er hvid. Okay, 20-20-30, super. Damage. Ja, yep. Altså, måske også lidt ranged, men altså alligevel. Go. Okay. Super. Kommer bare. Nice. Kommer lige 2 minus. Ah, gør det også. Oh, hvor det er lækkert. Puha. Der er skadet min tag 80. Det tror jeg, det er mest, der er skadet i dag. Han er muligvis gået med døden i mellemtiden. Så det er så det. Ja, det er selvfølgelig uheldigt, men det er fint nok, han lige fungerer som et kødskjold i mellemtiden. True. Selvom ham der, han bare fuldstændig smadrer dig, som du sidder i en bil. Det har jeg aldrig ramt. Ja, han er 100. Jeg nægter at tro på, at han er på andet end min kontrol. Ja, true. Altså, fordi der, han har ikke sigtet selv. Nej, det er nemlig ikke. Man rammer bare ikke folk i biler. Nope. Protect Saki LP. Ja, men beskyt mig, mate. Det er altid dig. Den er stor nu. De er tæt på. Åh. Oh. De er oppe. Når det er trusselsniveau, det der? Ja, det er jo tæt, de er på. Aha. Det. Det er uheldigt jo, når det sker. Der. Åh. Oh. Hvad? Super. What? Blev jeg snipet midt af, der har den der sniper der? Nej, du stod over en shotgun. Jeg blev ramt af alt og alle der. Ja, så godt du på. Han stak bare i ham der. Åh, over 100 den her gang. Hvor fejl den lige i... Jeg kan næsten ikke høre, du siger, hvor der er båden. Hvad får du på? Det forstod jeg heller ikke noget af. Hov, ham. Jeg bliver nated. Ja. Der er ikke mange mats tilbage, faktisk. Ja, yeah, ramte en 80. Det var det. Det må være, han dør også. Ah, men altså, er det smart at skyde efter den bolig, eller hvad? Altså, en opsummering af sæsonen til det er virkelig bare zone fight. Altså, hele tiden. Jeg synes også, der er et eller andet med, de burde næsten have en ændring, der bare hedder, at cirklen kommer til at spawn nærmere sådan midten af den første zone. Ja. Yeah. Og hvor er nissen? Den video fik jeg faktisk anbefalet her den anden dag af dig. Han kom det. Det er sådan, hvor du sad og gemte under en trap, fordi værsinger skulle finde en eller anden dum nisse nede ind i Salty. Ja, det er en rigtig, rigtig, rigtig gammel video, men jeg kan lige huske. Men, okay. Det er det, jeg står for at trykke på dig. Hvem kan upgrade her? Ja. jeg tager en blå tag. Jamen, hvad fuck altså? Hvor er han gemt sig? Han er i hvert fald en ninja. Man kan sige, at den bliver mindre og mindre, så jo, hvis vi venter, så skal vi nok finde ham. Men det er lidt frustrerende, at han ikke bare lige kan dukke op. Altså, det er jo næsten kun vand, der er tilbage nu, kan man sige. Ja. Der er kun vand nu, og... Han er over ved, han er der, han svømmer der. Og et eller andet sted, jeg tror jeg, var det ikke ham, eller var det en fisk? Kraftet med en ninja. Den har du lavet med i dig, altså. Crack. Masser af jord.
Så det er... Nej, var der ikke en medkit egentlig, nu tænker jeg nu. Få se her. Smart trick med kønne, kom her. Ja. Holy shit. Så er der altså money. Det er ikke sådan vanvittigt mange, men sådan lige på et sted, så er det ikke dumt. Easy. Og så er der også lidt over i den der. Nom. Og giver den her ikke også? Jo. Ja, yeah, jeg gør også. Lad nu være med at ramme så godt. Jeg har lige mistet alt med skjold. Okay, what? Ja. Det bliver bail. Det er godt, der. Jeg har nogle, nu har jeg nogle skjold. Ja, så vil jeg bare læse ind i busken af nogle andre super, og man nated også. Nej, jeg tror jeg ikke engang, det er. Godt, det er. Fuck, altså er alle på controller i den lobby her? Fucking el, mand. Fighter. Det gør de sgu. Det er sgu da vores third party, det her. Ham den ene er absolut ikke læsende, når du døde også. Jeg bliver snakket af nogen. Så det var ikke vores third party, kan man sige. Der var altså nogen third party, vores third party. Ja, lidt. Skal der to floppers? Ja. Han nød ham på spliff. Han død. Please, han havde noget raw healer med. Det havde han ikke. Ja, det er øget. Jeg prøver bare at shockwave ind. Jeg kommer så tæt på zonen som muligt. Han står der også. Igen, I står også bare ude i zonen og prøver at holde os ude. Altså, hvorfor er det zonefight? Jeg havde også nogle fights. Du kan også upgrade hende her. Wait, what? Jeg skal have en shotgun i stedet for to. P90's. Ja, det kan godt være, jeg skal beholde den anden alligevel. Ja, det er næsten noget. Den er så bare for at være hurtigere. Yep. Ej, så var der ikke nogen i den der. Der er egentlig mig. Et HP. Fucking hjælp. Jeg skal bare ikke have, altså. Bare lad dem være, jeg har fået en kristal. Hold da AX. Fucking... Nej, det gør I fandme... det gør I fandme ikke. Nej. Nej, jeg dør i zonen nu. Jeg kan nok kravle ind. I skal... Hvad er det, vi er? Det er sjævet. I have been in this place before. Der står en lige her, når man kommer ind i zonen. P90 igen. Jo tak. Det er så god. Wait, jeg har noget, jeg har bokken, jeg har noget guld. Åh, nej. Nej, det er simpelthen løgn. Upgraded våben, ja, det kan jeg jo så sjovt nok ikke, den challenge. Eliminated player. Vi skal gå ind, lad os sætte i gang. Værsgo. Sugar daddy, jeg kan blive købt 3. Det var så ikke meningen. Oh my fucking god, men det er... Værsgo. Jeg er altså... Supplier lige nu. Great. Ikke engang på mit liv, hvad der skete der kun. Jeg var lige travlt med noget andet. Det er jo, hvad der sker. Nu, du skal ikke blive sur på din sugar daddy her. Det må man ikke. Sådan der, værsgo. Jeg lige til hoveddøren, det. Okay, super! Det er not cool gjort, det der. Ja, det er det der, jeg ikke. Hvordan? Okay, hvor mange har I, altså? Rolig, drenge. Au! Au! Fuck, jeg hader det her spil. Nok. Nej, du... Fuck. Der er en bil, der var kørt ind i en timeout, eller hvad? Det kan godt være. Jeg må skyde en lastbil, eller hvad? Okay. 10, 20, nok. Så der er inde i bilen, det er ikke noget fjul, eller hvad? Han sidder der bare ventet. Jeg blev snipet ud fra zonen. Hvorfor? Hallo, det er hvorfor? Cracket. Nok. En anden. Jeg ved ikke, hvad det er. Ja. En der han er andet på væg. Brandstyr. Jeg ved ikke, hvad det er. Der kommer ind til det. Ja. Jeg prøver det på at bede. Okay. Prøv at splice en, eller kombinere sådan noget. Jeg shockwaver lige op.
Fuck, det var ikke det, jeg havde. Nej, lander vi op i ham. Hvad er det for noget? Er det hvem se forklædning? Hej ham. Der er nogen lige bag os, eller hvad? Jeg har hyret ham. Sådan. Han er med på holdet. Jo. Der må du skyde efter mig. Fordi, why not? Hvorfor? Yeah, bag fra sydøst. Han sidder bare og kigger med en sniper, eller hvad? Ja, der er to mand der. Altså, da... Altså, I sidder i zonen også, og bliver skudt på nogle andre, eller muligt. De er syge hovedet. De bliver der, eller hvad? De har ingen respekt for den zone. Hvad fanden? Hvad vil den gøre? Vil den skade dem, altså? Hvor er jeg lækker. Får han lov til at komme op der? Hvorfor får han den? Oh my god. Jeg ved ikke engang, hvor han kom fra. Det er sgu ananas. Jeg er en... Jeg er en... Same... Hold da. Og shotgun... Heller ikke. Nej. Det var pænt faktisk. Jeg forstår ikke, hvorfor der er noget, der er så meget værd. Heavy sniperen, den er sjov. Den kan jeg godt lide. Ja, headshot er helt klart den sjoveste. Double headshot er en af dem. De andre, der vi er fire holder nu, tror jeg. Der er så selvfølgelig også nogen, der holder os. Fordi why not? Oh my fuck. Hvorfor er det hver eneste? Ja. Nok en. Et andet hold. Oh my god, det er ikke en... Ja, det er ikke super. Nå, wow. Dang, vi satser lige på, når der ligger nogen der. Fucking skyder bare to for 2-0. For at se, okay, wow. Det er min hjerne fungerer ikke, altså. Der er der mange matcher der. Hvad var det for samme hold? De var bare uendelig. Ja, jeg tror jeg. Ja, det kan selvfølgelig godt være. Der er der mange matcher. Maiden sidder her nu. Okay. Han crack, han tog, de var ikke sammen. Kommer lige over til dig. Ej! Så er det vores tur til at sidde og holde jer. Ej, du skal ikke have blivet. Sorry. Det her, det har været ja, sådan hele dagen. Hele dagen. Hele dagen. Så, kom op. Hvad er der? Oh, big shield. Ved du noget af? Ja. Nej, jeg fik aldrig givet det big shield, det var det. Correct. Nej, okay, han har 10 skjold. Okay, han har meget lidt liv. Jamen det er fordi, jeg havde ikke cracket ham. Det troede jeg havde, men det havde jeg jo ikke. Den har jeg ikke, den der. Jeg kan lave den der. Det er ligesom i går, eller foregår sådan, der havde jeg zone fights. Okay, altså, jeg kan ikke beskrive, hvor meget jeg havde. Nej, men vi kan ikke drage det. Altså, det er fucking lort. Aldrig nogensinde igen vil vi ende i en zone fight. Nej. Men det er også fordi, fights at de tager så uendelig lang tid, føler fordi at man ikke har en pump. Den eneste måde, du kan få en fight hurtigt overstået på, det er bare ved at holde hovedet på en fedt. Ja, det er nemlig det. Det er lort. Yeah.